20 scoringer. Nej. Men her kommer også et brag fra Lagarde. Danmark kan lige nå en enkelt. Og nu 8. Vinder lige, mens Frankrig bygger op her. Hurtigt går reporter bag den danske bænk. Søren Hansen, ordet dit. Ja, Anders Zachariasen, han var lige ude og bede Anja Greve, fysioterapeuten, om at hente en banan. Han nåede lige at spise en halv banan, mens Danmark havde straffekast. Så han har åbenbart tænkt sig at arbejde hårdt resten af den her kamp. Ja, det er jo den der fornemmelse, når man kommer ud i opklædningsrummet, og at man lige er fuldstændig pumpet. Man kan godt miste appetitten. Og det er altså virkelig at få fyldt noget på. Ja. Rasmus Lauge, Lasse Svand. Det er klasse, det der Svand. Det er længe siden, han sådan har været i afslutningsaktion. Og hvis jeg skal dryppe bare en lille smule malurt, jeg beder, jeg tænker jeg på et eller andet tidspunkt. Ind på venstre fløj. Kan også gå lidt ud i bagkæden. Det er sådan en allrounder, de har nu. Og i venstre siden. Lagarde. Altså også en fremragende spiller, Romain Lagarde. Han har lavet 61 mål nu i den turnering, Mikkel Hansen. Godt på vej til at blive turneringens topscorer. Og han kører fuldstændig rundt med Girard, der lige får en havnerundfart her i Hamburg. Redning overfor Melvin Richardson. Der omsætter den her til mål. Melvin Richardson, søn af den franske håndboldlegende Jackson Richardson, der har landskampsrekorden i Frankrig. 417 styk. Slik og Montpellier. Vi taler meget om fransk arrogance, altså Danmark spiller arrogant angrebshåndbold. Ja. Det er så overlegent. Og det her, det var jo på en eller anden måde. Skal vi lige have med, at Karabatic jo faktisk altså dækker den her bak på landsholdet, altså ikke inde som central. De ligger jo med noget offensivt forsvar nu. Og han kommer lidt rundt omkring nu. Med sine opbakninger derinde, og der kom plads til Mikkel Hansen. Men det er altså, jeg siger jo ikke, det er opgivende på nogen måde, men jeg vil bare sige, det der, det kommer ikke til at føre til noget. Der er de danske spillere for dygtige, det danske spil hænger for godt sammen. Til gengæld, så er franskmændene altså også dygtige til at svare lynhurtigt igen. Nogen Thierry Omeyer i det franske mål, der har reddet alverdens medaljer hjem til sit land. Og så er det Quintana i. Og det her, det er Mikkel Hansen. Han er nu oppe på 11 mål. Men prøv altså, de